Bogreolen her fra Tiny Republic gør det nemt for dit barn at organisere sine bøger selv. Der er ikke noget, hvor man skal stille bøgerne ind, og de vælter. Det er bare at stille dem ned her i bomuldshylderne. Så er det nemt at tage dem ud og putte dem på plads igen, og dit barn kan meget hurtigt finde yndlingsbogen, når det er tid til at læse historie. Den er fra Tiny Republic, og du finder den hos pixisuge.dk.